Jeg vil lige vise et filterhus. Her har vi låget på et filterhus. Læg mærke til, at vandet går ind på den ene. Så bliver det tvunget ned i bunden af filterhuset, fordi et filter simpelthen låser op i toppen. Det prøver jeg at vise nu. Vandet kommer altså ind i filterhusets låg, der hvor jeg har beskrevet tidligere. Og så bliver det egentlig presset ned i filterhuset mod bunden, men bliver så at sige på mellem filteret og filterhusets kant, altså uden for selve filterpatronen. Og så efterhånden så bliver det fyldt op, og så stiger trykket. Vandet bliver så presset igennem selve filteret ind mod midten, hvor der er jo et hul eller et rør. Og når det er fyldt op, så vil vandet efterhånden på grund af trykket stige op mod toppen. Så vil det kunne slippe ud, som vist. Det er meget genialt fundet på. Og hvis du kigger ind i røret der, der kan det komme ud. Og så kommer det ud på den anden side. Inden du sætter filteret i, skal den tynde plastik rives af. Prøv også at vise det her i bunden af filterhuset. Det kan være, at du lige kan skimte. Der er sådan lidt forhøjet cirkel derinde i midten. Og det er der, hvor filteret simpelthen skal sidde. Og dermed også bliver presset i bund, så systemet virker på den måde. Det er rimelig smart lavet. Så sætter du filterhuset op og skruer det stille og roligt på. Vi har altså et sediment 5 mikron eller my i det første filterhus. Senere så spænder jeg lidt efter med en nøgle. Det er ikke nødvendigt lige nu. Så tager vi det andet filterhus. Der kommer et kulblokfilter ud, eller et CTO-filter. Det ser vi her. Læg mærke til, at kulblokfilteret er ens i begge ender, så det er ligegyldigt, hvordan du sætter det i. Når filterhuset skrues på låget, og det skruer du så også op. Det tredje filter, et sediment 1 my, eller 1 mikron. Så tager vi filternøglen, spænder lidt til. Som du kan se, jeg bruger ikke mange kræfter. Det skal bare lige sidde nogenlunde godt til. Sådan.